Hej alle sammen. Til højre for mig ser I Kenneth. Hej, jeg hedder Kenneth. Kenneth er i sin bedste alder. 33 år, single og fra Albertslund. Han er nyuddannet kunsthåndværker til dekoration af vietnamesisk lakhåndværk, og i sin fritid dyrker Kenneth tantra-yoga samt er frivillig i den lokale line-dance-forening Det Vilde Hopper. Det er helt korrekt. Jeg er nyuddannet kunsthåndværker til dekoration af vietnamesisk lakhåndværk og nyder at hænge ud med de vilde hopper. Her ser vi Kenneth på hans arbejdsplads, men Kenneth har det ikke godt. Kenneth lider af kroniske inflammatoriske tarmsygdomme. Med andre ord, Kenneth har en irritabel og til tider meget aggressiv tyktarm. Og det er meget frustrerende i et åbent kontormiljø. På grund af Kenneths meget afførende dage, har Kenneth tit behov for at skulle ud og puste gris op. Hvis I forstår sådan en lille en. Jeg forstår den godt. Men Kenneth kan ikke lide offentlige toiletter. Der er nemlig én ting, Kenneth undrer sig mest over i denne verden. Det er hverken hungersnød, krig, lakridspiber, kælervaser, Allan Simonsen i Vild med Dans, dyrekort, frostkoncert på Gammeltorv eller kronprinsens vilde tur over Storebælt. Næh, det er simpelthen en helt ny ting. Fortæl det, Kenneth. Hvordan kan det være, at toiletdøre af alle døre har en sprække for neden? Men man kan ikke holde på noget, man ikke har i hænderne. Så derfor var Kenneth nødt til at bruge arbejdets toilet, trods hans store skræk og undren. Men hov, hvad sker der nu? Hjælp mig. Jeg har ikke mere toiletpapir. Sikkert er en kattepine, Kenneth har bragt sig selv i, men burde da næsten have forudset det med alle de nedskæringer. Sikkert er en kattepine, jeg har bragt mig selv i. Havde jeg dog kun skulle lave småt. Stop en halv. Nu kommer der nogen ind. Det var med sanden Lonnie fra regnskabsafdelingen. Halløjsa, her kommer jeg. Lonnie fra regnskabsafdelingen. Det var da en bemærkelsesværdig stank, der er herinde. Sikke et held af sprækken under døren til toilettet er her, så stanken kan fordufte. Jeg tror, Lonnie har fat i noget der. Gå ved, om det er derfor sprækken er til. Men det løser stadig ikke Kenneths toiletpapirsproblem. Hvilket problem? At jeg er løbet tør for toiletpapir. Sikke en heldig kartoffel du er. Du må være født under en heldig stjerne, for jeg har altid en rulle 4-lags luksusslambi på mig. Men hvordan skal den komme ind til Kenneth? Ja, for jeg sidder jo ned, og døren er låst. Den klarer jeg snilt. Jeg ruller den bare ind under døren. Det er jo derfor, at toiletdøre af alle døre har en sprække for neden. Det er jo genialt! Tænk, at jeg i alle disse år har undret mig over dette sprækkemysterium. Og så var svaret lige for næsen af mig. Og på denne måde fik Kenneth forklaringen på hans undren og en ny partner i line dance.